Sådan lyder en af sangene fra det første nye album fra Danser med Drenge i 7 år. Et album, der som så vanligt fristes man til at sige, er fyldt med samfundskritik og stærke budskaber om blandt andet frihed og vores samfund sådan i det hele taget. Velkommen til dig, Rie Rasmussen, forsanger og sangskriver. Tak. Og Claus Kjellerup, også sangskriver og samtidig bassist i bandet. Allerførst, 7 år. Hvorfor så længe? Jamen, vi har været ude og lege ude på scenerne jo. Vi har spillet en masse koncerter. Så vi har ikke haft tid. Vi havde det så godt. Ja. Ja, vi har faktisk haft rigtig godt. Publikum ville gerne have vores gamle sange, så var der jo ikke nogen grund til at lave nyt. Ja. Så. Men det gjorde I så. Og blandt andet den her sang, som hedder De Fedes Her. Ja. Hvad er budskabet i den? Det er anti-sundhedshysteri og sundhedskorstog. Det er, vi solidariserer os med de fede og med rygerne og med drankerne og med alle dem, der er forkerte. Hvorfor? Fordi at vi synes ikke, at staten skal køre på dem på den måde, som man gør. Nej, altså vi mærker det også selv. Den her eksklusion eller mobning, eller hvad man nu, opdeling af A og B. Hvordan mærker du det? Jamen jeg mærker det blandt andet, fordi jeg er ryger. Og i betragtning af, at jeg oplever mig selv som sådan et godt menneske, og er noget for andre, og har et godt liv, så har jeg oplevet noget så grænseoverskridende. Ikke mindst, Claus. Ikke mindst. Ikke mindst. Det ser godt ud. Nå, ja, ja. Ikke mindst. Årets røv 2003. Nej, men så har jeg faktisk oplevet at blive sat lidt ned på, ikke? Ja. Og det er virkelig grænseoverskridende. Er der blevet mere af det? Nu kan vi jo så tale hårdt den her 7-årsperiode, hvor der så ikke er kommet noget nyt. Men altså, er det noget, som er eskaleret i de 7 år, hvor vi så har ventet på den her plade? Det er der overhovedet ingen tvivl om. Tiderne er skiftet. Ja, tiderne er skiftet rigtig meget. Men, ja. Jeg synes næsten, man kan sige, at vi har haft et systemskifte, som i virkeligheden ikke har så meget med politiske partier at gøre, men med, at det hele er jo blevet sådan meget anti-risiko og pro-medicinal. Hele samfundet er et medicinalsamfund. Jeg vil sige, et medicinalfascistisk samfund. Hvordan det? Hvad er et medicinalfascistisk samfund? Et medicinalfascistisk samfund, det er sådan et, hvor at, inden man indfører love, så tjekker man lige, hvad de store medicinalselskaber siger til dem. Og så hvis de siger, at de er okay, så bliver de indført. Det er jo noget af en påstand. Det er noget af en påstand. Må man sige. Og jeg kan jo ikke bevise det på den måde, men man kan se bare, at det er sådan, der er medicinalreklamer over alt. Mm. Altså alting har med... Lad os prøve lige at tage et norm med. Vi skal ikke høre det, men vi skal sådan set bare forklare mig, hvorfor at I skulle skrive et nummer om det her med rygerne ude i kulden, hedder det. Ja. Er det der, man føler sig, når man er ryger efterhånden? Ja, det gør man. Selvom man jo godt... gerne respektere folk, der ikke kan lide røg, eller på en eller anden måde har noget imod det, så bliver man sendt lidt i skrammekorn. Ikke? Ja. Også fordi der er ikke nogen valg. Du kan ikke sige, at jeg har en restaurant her, hvor jeg skulle gerne ryge. Så ja, det har der lidt. Ja. Og nu tror jeg faktisk, Rie, at vi har lidt ballade med din mikrofon. Alligevel. Ja, jeg tror, at det var fordi... Ja, der var nemlig lige noget gaffatape, som lige... nu tror jeg måske, der er styr på det i virkeligheden. Ellers så får vi styr på det nu. Vi har lydmanden skulle flyre, så ja, det var ikke så godt. Det var ikke god, den der. Nej, lige den der sang ude i kulden, den er faktisk kommet i stand, fordi at, jeg fik et brev fra en dame i Aarhus, som underskrev sig som stinkeren. Ja, det er rigtigt. Og hun skrev meget, meget flot brev, min ældre dame på 75. Meget, meget flot brev, som analyserede hele situationen med alt det der, og at hun var lukket ude. Hun var udstødt af sin familie og skrev om dyrene på steppen og alt muligt. Det var meget, meget intelligent lavet. Og så skriver hun under, med venlig hilsen, stinkeren. Og det er så åbenbart sådan, så mange, og måske stadig flere har det. Jamen det er fordi, der er mange, der siger, puh, hvor det stinker. Ja, ja. Alt hvor er du ulækker, og hvad er du dum, og du koster også staten penge, og alt muligt vrøvl. Ligesom de. Men det bliver jo næret, det der. Det bliver gødet. Det er jo kun én ting, ikke? Jo. Taler vi ryger. Men det er også de fede. Ja, der, i det hele taget er der rigtig mange kontanthjælpsmodtagere og arbejdsløse. Der er sådan en skamme-tendens, hvor man... ser ned på, i stedet for at holde sammen, ikke? I stedet for at opmuntre til at være stærk. Nu, hvis du bliver ved med at blive trykket på, eller høre i medierne hele tiden, at du ikke er god nok, så til sidst så tror man altså selv på det. Sådan er mennesker jo. Taber man sig selv tid. Ja, det gør man godt nok. Så kan man ingenting.